nu, hvis hun slet ikke kan lide mig mere? Det skal du ikke være ked af, for det kan jeg i hvert fald. Dag, Søren. Det var godt, du kom. Ja. Har han så? Du er bogen med, det var godt. Så kommer han ned igen klokken 3. Pas på, pas på, pippede de. Men Snehvide vidste jo ikke, det var den onde dronning. Så hun smilede til hende og gav hende et glas vand. Tak, mit kære barn, smiskede den onde heks. Må jeg så ikke forære dig et af mine smukke æbler? Og så rakte hun Snehvide det giftige æble. Og Snehvide tog det, bed i det og faldt livløs om på gulvet. Nej, du skal ikke være bange. Det er kun et eventyr. Jeg skal fortælle dig resten af historien i morgen.